Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite, og denne gang er det ikke med Nufi. Det er med Sejleren, og han er en gamer. Og vi bliver scammet sådan lidt her og der. Han blev scammet for en challenge, han ikke kunne klare, fordi at jeg ved ikke, jeg klarede den, og så kunne han ikke. Og så blev jeg scammet, fordi, kan I se her? Der står nok, get a headshot. Super. Get a headshot with a bow. Som betyder på dansk, få et hovedskud. Ja, det går rigtig godt der. Jeg ramte ind i hovedet med en bue. Og det gjorde jeg i hvert fald. Og det gjorde jeg også mere end en gang. Og den har stadig ikke talt. Så det synes jeg, det er altså noget snyde der. Der er det Fortnite, de hader mig. Jeg har mange, hvad er det ellers? Okay, den har jeg. Den er nok passet, jeg kan få den. Det er så meget, jeg har ikke spillet med Explosives. Ja. Yeah. Fortnite, fix please, I want my challenge done. Det kunne være lækkert, hvis jeg havde fået den klaret. Så havde jeg haft andet skin her, jeg kunne have brugt. Ham her. Ras, min gode broder. Halv navnebror. Ja, sådan da. Lidt. Så ligner han lidt Scream. Fin fyr. Men ja, vi spiller, og det går semi-skidt. Nej, okay godt. Og så sådan lidt skuffet til starten med, og så endte det lidt bedre til sidst. Ja, jeg skal ikke snakke mere. Lad os bare komme i gang med se video. Er det godt med arena, eller hvad? Ja. Jeg har lige fået grindet mig op på 5K. 5K? Ja. Det er jeg jo næsten, faktisk. For jeg har hele... Jeg kan lige se her. Det var... Og det var 0. Yes. Ja. Jeg har fået grindet den næste sang. Det må man sige. Du sidder klokken 9 om morgenen til klokken lort om natten. Ja. Eller? Jeg har... Hvad er det? Jeg vil kigge 22 timer in-game i den her sæson eller året. Det er fandme meget. Hvor ser man det hen? Ind på Fortnite Tracker. Men den tæller ikke creative med og sådan noget. Så jeg har lukket mere. Og så lobbyen og sådan noget, tæller den heller ikke med. Wait, jeg kommer lige så højt lidt som dig. Det er sko. Jeg har så også klart en masse challenges, det har du nok ikke gået så meget efter. Nej, jeg har stadig mange af dem tilbage. Ja. Jeg fik klaret at løbe med at farme 25.000 matcher hver og sådan noget, da vi lavede Skype. Åh, ja, det er selvfølgelig klart. Den tror jeg så ikke, jeg har endnu. Nej. Er du også voldsom, vi så 6 timer lørd og 6 timer søndag. Ja. Ja. Det var sådan lidt i starten, hvor er min invite, men så, da jeg fandt ud af at spille så længe, så er jeg sådan, okay, det er fint, jeg ved, hvad jeg skulle gøre med. Det ville jeg godt nok ikke magte at sidde 12 timer og skulle lave Skybase. En optimal Skybase-sæson. Nej, det er det ikke. Der er godt nok ikke mange ting at redde sig selv med. Ja, der mangler. Hvor er der fået en jog? Der ender der på det i bund. Det er godt. Han har 12 OB. Men der er en mere. Ikke finish. Det gør han. Ja, det er B-skinnet der. Ja. Nice. Ja, der skulle lige have en kist, så kommer der sådan en person med ned. Det er jeg ikke regnet med. Jeg føler altid, at man skal gå i sikkerhed, når man er sådan raider, men... Det er bare sjældent, at man lige bliver sniped, synes jeg. Ja, ja, jeg er blevet lidt ligeglad efter sniper blev taget. Fint. Ja, så bliver dobbeltbuet, så er det rigtig trist. Ja, det er det. Nå. Og så er der en heroppe i huset. Ja, og der er også fireflies. De fungerer også. Ja. Godt markeret. Nå. Ja. Det kommer man altid med en fejl. Ja. Jeg forstår ikke, hvorfor de stadig er i spillet. Nej, altså de er træls, de er over det hele. Specielt omkring bål, når man skulle prøve at tænde et bål, og man ikke kan tænde det, fordi... At, så tager man fireflies i stedet for. Nå, jeg burde nok også farme lidt mats. Ja, det skal man lige huske. Og der står der en dame. Nå, fast, jeg er blind. Så behøver du ikke farme så mange mats, kan man sige. Jeg har ramt 30 skjold her med at sove i. Ja. Ramt 100 og noget. Knuckle. Nice. Okay, så skal jeg ikke shockwave. Når Flash kommer high over ham, så er det derfor, du knocker ham. Er det ikke shockwave sådan noget? Ja. Lyder ham den anden også, eller hvad? Så. Dog. Jeg har bare fræk for frabjør. Det er fint. Der ligger en guld af BG. Der ligger også 4 floppers. Er der nogen skud til den her? Jeg har ikke nogen goggles, nej. Så tager jeg den ikke med. En guldpump, ikke? Hvor meget skader den i hovedet? Er det præcis 200, eller? 203. 203. Det er et mærkeligt tal. Ja. Yeah. Men tallene er blevet mærkelige efter det der, efter den ikke dealer dobbelt damage i hovedet, jo. Ja, yeah, true. Og jeg nokker ham lige. Jeg ved ikke hvordan, men jeg nokker ham. Ramte en... Wait, der er nogen, der svømmer herude. Okay. Hvor skal I hen? Dragget en i den box der. Er det... Ja, der er nogen, der svømmer herude. Bare svømme. Jeg ved ikke, hvad de laver.
Nej, det har jeg snakket spørgsmål. De prøver bare at flænke os. Ja, han er lidt meget low om katten. Jeg vil ikke på ham. Hej hej. 80 hvid. That's a lot of white. Åh. Oh. Oh. Han poppede en flopper. Så skal vi nok ikke begynde at pikke eksen. Nok. Nej, ah, ja, måske. Jo, han lægger nok noget i vandet. Nå, nej. Åh, oh, jeg bliver der. Jeg er ikke fuld liv. Jeg blev, ramt, jeg blev ramt i hovedet, og så sprang de på mig. Så kan man faktisk godt one-shot. Det vidste jeg ikke engang, der var en ting. Det kan være, når den er kundepulser. Ja. Yeah. What? Og jeg manglede 4 HP eller sådan, tror jeg. Men det var så det. Holy shit. Okay. Rigged. Jeg vil gerne have vinder med. Det vil han gerne. Altså, det fortjener jeg næsten, for det skal ud der, men du skal ikke give ham det. Meget gerne op, og din pump, den skader ikke meget. Det er... Cylon. Det er en ret uheldig shockwave, vil jeg kalde det. Snakker vi ikke om. Ej, det er også træls da. Det synes jeg. Ja, hvis det er 3 ikke blokker. Ui. Never in doubt. Ja, jeg har bare ikke meget liv nu. Jo, masser af liv. Har hun nødt til dig? Ej, ja. Ej, det er også en uheldig shockwave, det vil jeg sige. Det er ikke en god måde at starte game ud på. Det er sådan noget, altså det kunne godt have været mig, det der. Nu ved jeg ikke, om jeg så ikke slik, om det var en guldbue, han ramte mig med. Det må det næsten have været. Kan man så også, altså får man også ting ved at snakke med de NPC'er i arena? Ja, det gør man. Så du godt være heldig at få en guldpump? Ja, det skete 3 gange for mig. What the heck? Jeg har fået den af dem én gang. Det var ikke engang en guldpump, det var en guldpin 90, jeg fik. Det er så også fint, hvis man er på controller, men jeg har hellere haft en guldpump. Ja. Yeah. Jeg kan godt lide, at det faktisk er rodet at snakke med dem. Jeg synes, det er lidt voldsomt, at man bare kan lande og få en guldpump. Ja. Men det er også godt, at det er så lav procent chance. Det er rigtigt. Ja, der er ingen under mig. Han har en pump. Jeg fik en guldgar. Nå. Aras, det er min gode ven. Ja. Halv navnebror, faktisk. Det er på hold. Er nok. Yes. Sigtor. Det er noget, jeg ikke. Nej. Bliv reloadet. Ja, det er nej. Ah, meget low. Box. Ja, den er død. Wait, der er bunden ikke hjem. Ja, muligvis. Så er jeg lige hacker. Det er sådan, sådan er jeg. Reported. Yes, jeg skal lige have en anden shot, men jeg kan ikke lide den her. Kan man rift? Hvis man nu er et prop, kan man så godt rift? Vi kan prøve det. Nej. Hvad så, hvis jeg rifter, mens du er et prop? Men jeg kan ikke redeploy. Det er simpelthen supply drop. Sådan der. Okay, så det kan man ikke. Noteret. Ja, man kunne godt, men det virker bare ikke så godt. Nej. Den lame. Nej, jeg troede lige, jeg kunne få med et fall. Han død. Kom med. Nice. Der kommer en nyt team. Ja. Nej, jeg lander på min bælte, jeg lige har fået mig ud over. Der er crack on, der er på os. Ja. Er nok. Nice. Et harpunet. Oh, han kommer over mig. Kom byg. Han er hurtigt tilbage, sådan der. Chili ud og løb der. Ja, same. Jeg prøver bare at pune ham op. Harpune ham. Det var i hovedet! Okay, destroyed! Okay, den... Ja, men den troede jeg ikke selv på, den der, men okay. Altså, fair nok, hvis det var en sniper, jeg ramte med, men buh, det er fucking svært, føler jeg. Holy shit, okay. Yes. Du burde nok kigge dig til siden næste gang. Ja. Jeg har 100. Ja, jeg er 1 HP. Det kan jeg se. Vil du ikke det? Nope, jeg kunne minis. Ja. En smule væk, tror jeg. Nej, det gør han spiller op, okay. Ramte 50. Cracked, low. Åh, det er 16 nu. Også cracked, virkelig cracked. Han er nok. Legend of God. Yes. Han har forhåbentlig til ham.
Ej, jeg skyder over. Jeg kan... På lang range, der kan jeg simpelthen ikke finde at ramme med en bue. Jeg synes altid, jeg skyder over. Jamen 5. Jeg prøver at køre over på dem. Okay. Ja, han har ramt 30 eller 35 eller sådan noget. Dragget Midas. Jeg troede, han var død. Han one på mig. Han er ikke one på mig, jeg var lidt lød. Jeg blev læst af de andre. Ja, der er en Midas, der er meget low. Jeg stopper med at skyde, for jeg tænkte, jeg havde nakket ham der, det hedder ikke. Ja, han var meget low. Jeg har ikke noget emne nu. Ej, men han er meget low. Og den der. Oh my god. Ej, der er sgu lidt skud til, faktisk. Det er lidt overrasket over, at tænker på, at du er på en controller. Det var det svageste boostskud nogensinde. Jeg kan faktisk mærke, at den skader det samme, når den ikke er trukket helt op. Den er en på vej op. Men det går du jo der. Se, det er jo heldigt. Ja, han havde om den mye, han havde 6 HP, da han nakkede mig. Oh my god. Jeg føler lidt, det er 2 games, jeg kaster nu. Ej, det der, det, altså... Hvis der bare var bouncers med, eller et eller andet, man lige havde, så var du Gucci. Yeah. Jeg mangler lige noget, hvis jeg redder sig selv. Low. Han er også bare nok. Okay. Åh! Oh. Han ja. Rapper... Oh. Det var ikke meningen, jeg ville samle den op. Nice. Den kom simpelthen igennem. What the heck? Ja. Yeah. Han laser. Han er oppe på taget. Han er skjold. Meget ludo. Der. Nice. Hua. Ja, jeg blev nædet igennem en fuldbygget væg. Du havde også i det. Kom med frø, kan du ikke bare stå stille? Det er jo Neo, det der. Det er The Matrix, hvad fanden? Jeg blev smadret af en bue. Bagfra. Ja. Jeg er nok ikke lov til det her. Nej. Hvorfor er der så mange nades? Og der kan man ikke rigtig bygge. Vi satser. Du så alle, de var ude og fight ved retail. Det er rigtigt. Jeg kommer tilbage. Åh, okay. Oh, fuck you. Wait, der står et andet hold der. Der er mere end der er to holder. Jeg har der. Nå. De au. Cannot activate right now. Okay. Jeg kunne. Oh. Jeg købte også ikke. Ah, okay. Der er bare lidt. Man ville ryge op så langt, men det er... Nej. Lame. Skal vi ud på den? Ikke er vi godt. Vi vil sige droppet, men er en lame er bedre. Så han har sådan en hold i bund shotgun. Hvorfor er det alle løber rundt med dem? Det står ikke. Nice. Du skal ikke finish me, mate. Wait, hvor er hans mate egentlig henne? Ja, så det, tænker det samme. Åh, oh, jeg gik i inventory. Åh, nej. Jamen altså. En gang til, woo! Ikke drop hurtigt mere. Mm. Det er underligt. Jeg er glad for at spørge en lame af mere. What the heck? Jeg spotter alle lame af i dag. Det gør du, jeg ser ikke en skid, det er super. Jeg har bare for ikke for fravær. Det er jo den ikke dropper mechanic parts. Ja, det kunne faktisk være lidt fedt. Er der egentlig nogen characters, der sælger mechanical parts? Ja. Ham herop. Ah. Er han den eneste, eller hvad? Jeg tror, der er en til, men jeg ved ikke hvor. Okay, for det er der, jeg ved, for der er to, der sælger bones. Åh! Oh. Bloom! Ja, han er en big pump. Jeg nåede aldrig at få en big pump! Nå, vi skal til Caddy, fordi jeg skal et eller andet for at få en ting til Mr. Jonesy. Oh. Investigate an anomaly detect near Caddy Corner. Ja, det ved jeg så ikke. Men de andre gange, der var sådan en sommerfugl. Den der rift ting der, der dukkede op. Ja. Wait. Wait, der er nogen, der... Nå. No. Ah, det var mig. Jeg hoppede ud. Jeg landte bare tilfældigvis i den der, det var... Det er random. Jeg har 4 med, faktisk. Og så er det så... Ja, det er virkelig broken.
Altså i solen, der er det 15 minutter chili, du gør på. Ja. Det er også derfor, Caddy, det er det bedste sted i kamp. Ja. Og der lå to mere. Jeg har 15 nu. Der ligger en ekstra, ikke gør det. Han kan bare lige pop. Ja, sommerfugl her. Ja, jeg skal lade en blå mix. Ja, den med den der boom. Så. Kan man så? Jeg skal have den. Kan man? Prøv lidt. Det kan man sikkert. Åh, oh, det var ikke. Det... Hvis vi dør i solen, så er det ikke min skyld. Sådan der. Næh. Jo! Den sagde pling. Gør den ikke? Næh. Jeg synes, den sagde pling. Har jeg klaret den? Nej, jeg har kun en eller to. Åh, oh, man skal have en til. Interact! Ah, man skulle gøre det. Man skulle gøre det. Der kommer sådan en sommerfugl derinde, du skal tage. Ah. Ja, jeg kan ikke interact den. Nå, så går du så godt igen. Wait, jeg kan... Den er... What? Okay, den er sådan lavet om nu for mig. Den sagde stadig ikke pling. Så det... Du bliver scammet? Jeg kan stadig ikke interact. What the heck? Nå, okay. Jeg kan ikke se en skid, så jeg bygger bare lidt. Det er sådan lidt spændende. Ja, jeg kan se det. Ja, det er det. Er der stylet her? Det håber jeg ikke. Det er der måske... Nej, jo, nej, nej, vi er ude. Det er i chapter 1, så er det ud, men... Hopper. Jo. Jeg er med til mig. Jeg går den chili hen. Wait, kaster du din chili til mig? Jo, kyllingen spist. Så det kan de også? Okay, super. Ja, nu er der jo ikke hej mere. Noget skal jo kunne blive spist. Det er rigtigt, men er en kylling? Altså, hvad fanden? Jeg vil da håbe, at den forbrænder. Det er godt. Okay, kom den løber rundt. Det er dumme ud. Jeg kan ikke nå ind. Ah, 1 HP. Kan du nå? Nok ud en, jeg er død. Jeg kan bare kravle den. Her er okay. En ud, der ligger mægtig derude. Jamen, jeg har 1 HP, jeg kan ikke komme... Ja, det er rigtigt. Jeg prøver bare at kravle den. Du kan boom, altså. Ja, det er nice. Jeg løber ud og henter mægtig, hvis der. Ja, det kan jeg i hvert fald ikke holde til. Prøv lige at få en smats også. God idé. Ja, han har ikke så mange. Oh. Ja, der var kun lidt mægtig. Ja. Nå, men der er et... Nå, jeg kan godt, jeg skulle poppe det. Jeg dør. Kan du lige... Kan du lukke her fisk i hullerne her? Det var slet ikke close. Overhovedet ikke. Jeg dropper Mads og slutter her. Yes. Jeg har ikke mere. Nej, men det er bedre end de 0, jeg havde, så det er fint. Jeg træs ud. Nok om den anden. Jo. Nice. Ja, det var ikke de største gamers. Nej. Han ligger en blå pump. Ja, han har også en blå pump med. Gummen lige... Så. Jamen, der ser jo Jones, han er stadig i live herovre. Nå, no. Ja, jeg kunne lige nok opgradere alt til guld. Ja, jeg vil gerne lige have en guldpump der. Man overskal, ikke? Okay, ja. Ja, jeg skal opgradere den her, hvad der er, den her lille af, hvad der er, drum til guld. Hvordan så? Jeg har ikke guld nok til at lave den. Nå. Men skar også. Skal jeg upgrade for dig, eller? Nej, det er fint. Den der skar, det er fint. Ja, det er det. Ikke pump, der er vigtigst, for den kan one shot. Der er to solis tilbage. Åh, for sag, der var 10 lige, da vi gik ind i huset, var det ikke? Jo. Hvad fanden? Nå, og de kommer derude, der er lidt blevet bygget. Ja, de fejler hinanden derude. Wait, når det er to solos, nå, okay. Ja, to solos. så det, altså det du siger, det er bare kæmpe waste at skulle upgrade sin våben. Ja. Cracker død. Nej, så jeg ramte manden med en harpoon. Ja, den sidste. Og en egen explosive bow, og der er en flame bow også. Okay, jeg prøver at se, at jeg kommer med, at han har brugt en big pump. Det går, det ikke den bedste person at gøre det imod. Arm igen. Jeg kommer op. Har du nok skud i din harpoon? Ja, jeg har et skud tilbage. Det var ikke nok. Det blev ikke en harpoon. Ja, men jeg gerne op her mere. Oh. Jeg har gøret med. Ja, det går da bare. Gør det. Det er fint. han døde før mig. Kan jeg nå ikke at dø? Ej, det var kæmpe waste, der var meget guld, jeg brugte på at upgrade det. Jeg brugte også 1000 guld på upgrade. Ja. Altså, jeg er overbevist om, der var 10 i livet, da vi gik ind i det hus, og så var der 2 tilbage, da vi kom ud. Ja, jeg tror, de havde kæmpe fight der på parken. Ja. Det første nu, jeg har set, er, at jeg har en challenge, der hedder Get a Headshot with a Bow. Og det er jeg ret sikker på, at jeg gjorde, men den har jeg ikke fået, så det... Der føler jeg faktisk lidt, at jeg er skammet. Du er skammet med det. Ja, okay. Det var faktisk noget af et headshot, så det der er faktisk lidt...
skuffet. Det er fordi, du skal have sådan 3 eller 2 eller sådan noget. Nope. 0 ud af 1. Nå. Selvfølgelig også vel. Ja, det synes jeg, der bliver skamet groft, det. Ja. Er han ramt 20? Er han nok? Jeg gæt. Der er støvsud, jeg så lidt det hele. Ja, yeah. Nå, så prøver at reboot, tror jeg. Ja, han er cracked ind i... Var det om reboot, hvis der? Så er det ekstra kills. Det kunne også, man er cracked nu. True. Ja. Yeah. Han har lavet et vindue til mig. Det kunne de skide ind af, det var fint. Jo, man kan rigtig her. Åh! Oh! Samt ham to gange med den her lorteriffel. What the heck? Hvid eller blå? Ja, jeg ved. Ja, jeg er 4 okay. Ja, men du er good. Det var et doubt. Jamen, de er stoppet med at skyde. Så. Ja, vi kan jo nødt til sløftrukken. Ja. Der skulle gerne være to. Nej, han er en sad. Han er low. Pickaxe. Og der er normalt af jer. Let's go, der er faktisk boom. Den kan man faktisk ramme med. Det var normalt pumper. Ligger man flopper der. Jeg har lidt på fornemmelsen, at det er sådan... At jeg repeater den gamle, sådan de første 10 sæsoner. Men bare på sådan et andet, en anden måde. Sæson, hvad det hedder, 5? Nej, sæson 4, der var der også superhelte. Ligesom det er rigtigt. Eller der kom det der med Thor'en og ja. Ja, det er rigtigt nok. Og så var der alt det med sand i sæson 5. Ja. Hvad var der og i sæson 6? Det var det med Loot Lake. Ja, kom Loot Lake ikke også i sæson 3 egentlig? Eller har den været sådan sæson 1? Jeg tror den... jeg har ikke spillet i sæson 1, så det ved jeg faktisk ikke. Jeg spillede fra sæson 3, tror jeg. Der var den i hvert fald, der. Ja. For hvis den kom i sæson 3, så ville det jo give mening med alt der vand, der var på din mappe. Ja, yeah, true. Hvad er det nu? Jeg ved ikke, når den kom. Det må jeg gøre nogen. Så kan du godt spørge her. Ja. Du får komme lidt væk. Jeg er helt heroppe. Yes. Og jeg skal godt have ramt. Jeg ramte lige ned en dør. Der er bandager her. Det var ikke bandager. Og et medkit her. Det er nok bedre. Jeg har lavet en prime rifle. Her, du tager mig bare tilbage. Tryk oh, yes. You stupid. Var det i stedet for en big pump, eller hvad? Ja, nej, det var i stedet for en skam. Der løber to mand ud sydøst. Wait, så er der stadig fusken. Jeg troede, han var gået ud. Nej, det må jeg godt. Han har ramt godt, ham der. Ja, tag en shockwave. Det var ikke medkit. Jeg synes, det er ikke, for det er ikke første gang, du gør det der, synes jeg. Ej, jeg glemmer lidt at kigge på min inventory. Du lige droppet mig en shockwave, så du ikke godt dage det slot, og så alligevel, så det bare den tyrer det ned i jorden. Ja, den er ikke lavet så nogen wins. Jeg nokker ham. Nice. Ramte ham 31 i benet med en revolver. Det var nok. Ja, okay. Det var sejt, hvis der var headshots. Ja, når jeg kunne se hans hoved, så var det faktisk mega cool, hvis jeg ramte ham i hovedet. Så du bare danser en eller anden copyright dans. Ja. Oh, det var ikke en rift. Oh, ja, nu nåede jeg også at købe en. Men det er ikke råd, for du lavede den der. Nå, okay. Det er uheldigt. Mit overrifter, det er også meget bedre. Der er faktisk ikke noget. Jeg misbruger ikke herinde. Ah, nej, det kunne jeg aldrig lave det lige kunne. Oh. Oh, det tror faktisk, det reddede mig, det der. Yep, jeg tror også, vi har været døde. Jeg tror måske, ja. Det er her. Hvad? Lige oven i pumpen. Nå for søren, den kamuflerer sig. Jeg kan ikke se en skid i dag. Der ligger også Bix på stribe eller noget. Ramte den en headshot. Nok om. Nå, okay. Tæller min headshot nu? Det er ikke den, der talt. Kan vi vide, om du stribe en med headshot, så? Nå, stopper. Det kan også være, det ikke må være sådan en her. Det skal være sådan en normal bue. Ja. Yeah. Mega. Ah, no. Men var det ikke en normal bue, du brugte i starten? Jo, det var det egentlig. 30 bum. Wait, der er to. Ej. Vi skyder for hinanden. Det er skide godt. Crack. Hvorhenne? På mig et eller andet sted. Ja, nede på låge. Der må også en bagfra. Nokker ham, ja. Ja, det er en smate, der kommer bagfra, så. Så da. Det er en f***ing bogen, det bliver. Hov. Oh. Okay, du har en sådan noget. Super. Ja, fiksil. Ja, der er en flopper til dig. Yes. Godt sådan en. Jamen 130, den anden, Jonesy.
nok en main. Nice. Oh, han har kun punkt. En tilbage. Han er rød i zonen nu. Han... nej, det skal... Ej, jeg fik ham ind igen. Nej, ud med dig. Wait, hvor er han nu? Han er der. Jeg vil gerne være venner, men det gider jeg altså ikke. Wait. Jamen, han skulle... Jeg giver ikke timing. Jeg giver det ikke. Er han død nu? Han død. han stod bare dernede og kiggede. Altså, hvis man havde alt muligt fancy at kunne snipe med, så kunne man jo lege med ham. Men det har man jo bare ikke. Nej, det har man ikke. Så det må være ud i solen med en boote, det der, jeg gør op med. Ja. Yeah. Plus han havde også en guldpump, så han sikkert bare ind i hovedet på dig og lege venlig. Jamen, det er det. Jeg stoler ikke på folk i dag, fordi jeg skulle ind i Team Rumble og klare sådan en daily challenge. Og så laver han sådan noget og croucher, ligesom vi er gode venner. Så vender man rundt, så bliver jeg apogeret i ryggen. Så jeg stoler ikke på folk. Jeg gør det ikke. Bitches.